Jeg synes, det fylder alt for meget på dansk tv, og jeg synes, det er dårligt tv for de unge mennesker, som er den primære seergruppe. Det er noget pladder. I mit hoved er de ikke stjerner. I mit hoved er de nogle idioter. De er tit meget uintelligente. De fleste af dem, man ser sådan, de er har en meget lav IQ og tit arbejder som sosu-assistent eller bartender eller sådan noget. De er krukket. Nej. Hvorfor ikke? Fordi det igen er udlevere sig selv. Og der kommer også en verden bagefter. Nej. Værste måde, vi kan på. Nej, jeg synes, de udstiller sig selv. Og så er man også i risiko for at blive dømt. Og når de fremstår som ikke værende særlig kloge eller bidrager med andet end deres såkaldte skønhedssamfund, jamen så lader de sig jo dømme. Det er iscenesat. Hvorfor tror du det? Fordi det er sådan noget altid, ved at det er noget, folk skal tjene penge på. Altså, det virker meget ægte. Altså, det virker simpelthen som om, at det er rigtige personer, fordi de er tit meget originale og sådan noget. Jeg kan ikke forestille mig, at man ligesom ville iscenesætte det, fordi så tror jeg, det ville være meget anderledes. Ja, faktisk, så tror jeg også. Ord, altså sådan unge, rigtig unge, de lærer nye ord fra reality show. Og måske prøve at efterligne stjernerne. Jeg synes, det er synd for vores unge mennesker, at der bliver skabt nogle idealer gennem reality, som de ser op til at forsøge at lide. Det er ikke nødvendigvis sådan dårligt, fordi der er mange af vores forældre, der sådan tror, at vi bliver mega påvirket af det, og rigtig gerne vil have reality, der smider tøjet eller sådan noget for drenge, men det gør vi jo slet ikke. Sådan, vi bliver slet ikke påvirket af det på den måde, som vores forældre tror. Med hensyn til amerikansk reality har jeg set lidt af de der Housewife from Beverly Hills og Meet the Cat et eller andet. Og det er da også det mest skabagtige mennesker. Amerikansk reality er en del mere sådan brutal. Altså, jeg synes sådan, amerikansk reality er lidt mere sådan falsk i det. Jeg synes, det er meget mere iscenesat end dansk. Men altså, jeg tror, det er sådan, på mange måder er det vel sådan lidt det samme. Men altså, der er fordele og ulemper ved begge ting, tror jeg. For det første så er Danmark et lille land, og der er ikke så mange, der ser det. Der er det jo helt andre forhold i USA. Og så tænker jeg igen med begrænset viden om reality-fjernsyn, både i Danmark og i USA, så er det så dårligt i Danmark, så det bliver lidt en taberkultur. Altså jeg tænker ikke, der er prestige i at deltage i sådan et program i Danmark. Danskere er en lille smule klogere end amerikanere. Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg er for gammel og rynket. Det kunne jeg overhovedet ikke finde på, og jeg ville være rigtig ulykkelig, hvis mine piger valgte at stille op til sådan noget og ville fraråde dem. Overhovedet ikke. Altså, jeg kan godt lide at se det, men vil aldrig deltage i det. Nej, ikke indtil videre. Altså, nej, det har jeg altså ingen planer om endnu.